Er du klar? Du tosser rundt. Ja. Den tossede torden tosser rundt. Hej allesammen og velkommen til Det er mig, Værsinger, sammen med Tordenskjold og alle hans tordenskyer. Skal vi også lige sige hej til. Vi spiller i dag noget mere Roblox. Det gør vi. Vi er faktisk ret. Og vi spiller noget... jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Rolab, er det ikke det, det hedder? Lab Experiment. Men prøv lige at se, jeg tror, jeg kan. Ja. Speedy Gonzales. Pas, det var ikke mig. Ja. Det var ikke mig, der gjorde det der. Pas på bolden. Okay. Tund. Det er livsfarligt jo. Vi skal rejse herned, og så trykke på den her... Okay. Skal vi... Jeg tror faktisk, vi skal vente på, at døren her åbner. Okay. Åbner nu. Der er en timer. Nej, det er der ikke. Der er sådan en person, to personer i live derude, eller sådan noget. Nej, altså. Okay, så. Hvad er det i gang med lige nu? Der er en, der står på en kugle derovre. Ja, og så tror jeg, de skal skifte plads, eller sådan noget. Skifte plads? Nå, Altså, bliver det ikke snart vores tur til at være med? Jeg vil også være med. Jeg vil også være med. Altså, de kan ikke bare lukke os ud, jo. Jeg synes, det er unfair hold. Hvad er der? Jeg forstår ikke den der game-up der. Jeg ved faktisk heller ikke, hvad der er. Man kan spectate dem. Okay. Ja, okay, så spekter om så er alle, der er i spillet. Så er jeg lige finde det rigtigt. Okay. Hov. Vent. Vent, der er en... Nu er der en, der dør. Er en, der død? Det ved jeg ikke. Der er rødt. Vent, lavaen stiger. Nå, lavaen, der stiger. Eller gør den? Ja, og så er dem, der har fundet det højeste punkt. Er det ikke? Jo, det må det være. Hvorfor siger du sådan? Der var en, der døde! What? Jeg fik mit tår lige smæsken. Okay, Værsinger herned. De åbner sikkert. Værsinger skal være først. Boom. Der hoppede jeg lige om. Se. Jeg står først. jeg er helt løst. Ja, jeg var først inde. Jeg er inde. Er du inde? Er du? Nej. Jeg er inde. Se. Sådan, er inde. Se, jeg sagde jo, jeg var kommet først inde. Jeg troede det. Ja, en lille dans, jeg laver her. Værsinger er en 20 starter, allerede fra starten af. Så I tog nu tog jeg det sorte tøj på, for at du kunne genkende mig, men... så er der bare hundredvis af andre, der har sort tøj på. Jo. Er det godt klaret? Prøv at se ham herovre. Altså, du har et halvt minut til at skifte, hvis det var, at du... det kan jeg sgu ikke. Nu har jeg kun 20 sekunder tilbage. Prøv at se ham herovre i hjørnet. Ja. Han er boss. Nej, han har så en boss-halsked. Han er boss. Men hvad er det her med tunge? Han har snifnug på tungen. Det er en snifnug, okay. Ej, hvor cool. Tør du tage den? Men vi er alle sammen ret gode, og jeg ved ikke lige hvorfor. Nej, vi ser alle sammen ens ud, ja. Jeg tror, det er, fordi vi skal forestille, i og med, det er sådan lab experiment, hedder det, at vi er sådan, sådan forsøgsrotter, i og med, at vi alle sammen er ens. Jamen, det kan godt være. Det kan godt være. Jeg tror, det er noget med det. Jeg røg med ind. Minefelt. Minefelt. Okay. Hvad vi skal? Jeg ved det ikke helt. Okay, skal man sådan være suicide mennesker og så hoppe over på de andre miner? Okay, du skal hoppe. Du skal lande på de der miner der, og så skal vi sørge for, at andre ikke kommer over og sådan noget. Okay. Nej, hvad siger du? Du kan jo ikke komme væk, jo. Det var dumt. Vent, hvad? Hvad? Hans mine eksploderede, ikke? Okay, jeg tager over til ham. Nej! Jeg faldt ned. Jeg glemte at hoppe. Nej, jeg faldt også. Ja, sådan, man. Nej, jeg skulle til. Det er fordi min platform der blev rød, og så skulle jeg hoppe over på den anden, og så Der var nogen, der sagde, at vi skal ikke være mod hinanden. Vi skal stoppe med at være mod hinanden, så vi skal... fred og kærlighed, det kan vi jo ikke aftale. Fred og kærlighed. Ja, sådan. Nu har vi været mod hinanden nok gange, og sidste gang vi spillede, der fik vi uafgjort, så Ja, så den her gang, der må vi... Det er holdspil. Vi ser mange gange, vi begge vinder, eller noget af den stil. Ja. Yay! Og så lægger vi det sammen. Yeah, og så samlet gevinst. Men jeg tror sådan set, vi bliver nødt til at vente til den her runde, den er færdig. Det tror jeg også. Og jeg tror, det tager lidt lang tid. Det tror jeg. Ja. Det må vi være lidt bedre næste gang. Ja, det må vi være. Det må vi være. Men vi er straks tilbage. Værsinger, kom nu herind. Du er ikke stået derude. Kom herind, Værsinger. Jeg har helt stået herinde. Hva? Det har han da ikke haft. Nej, okay, jeg tror lige, at de ville komme en kugle med ind herind. Det ville ikke være... Ej, der var en, der lige ved ikke noget. Kom ind, mand! Ny rundetorden! Double Trouble! Jeg ved ikke, hvad det er. Double Trouble. Åh, nej. I do not know what it is. Okay. Nej. Der er dobbelt... Tre plader kommer usynlige. Nej. Nej, hvilke tre bliver det? Men forsvinder de så? Eller bliver de bare usynlige? Det er dem, der bliver lyst op, og så forsvinder de. Farvel, Værsinger. En af dem var min. Ja, du skal væk. Er du hoppet, eller? Nej. Nej. Det behøver ikke. Den er bare usynlig. En plade vil modtage en kaktus. Gratis kaktus. Okay, det er ham der, han modtager. What? Hvorfor får han en kaktus? Jeg vil også have en kaktus. Tre spillere bliver klogere.
Jeg håber, det bliver mig. Kom så. Giv mig et stort hoved. Jeg vidste, at man ville få det. Men vent, så din plade, den var usynlig? Ja. Tre plader vil... Drift. Nej, jeg håber ikke, det bliver min, fordi jeg kan ikke se, hvis det bliver min. Bær mig ikke min. Okay, okay, ja, dem... der er bare tre plader, der glider hen der. En af dem er usynlig. Okay, det er ham der, som vi... En sky, der graver. Forcefield. Men til gengæld, alle jer, der sidder og ser med, vi har fundet ud af, hvad det er, at det her spil nu handler om. Ja, det har vi. Og det er, der er en masse forskellige eksperimenter, som I kan læse op, eller man kan læse op. Det er, der der sker noget nyt at være sådan 4, 5, 6 sekunder og sådan noget. Og lige nu, så er det tre plader ved at blive drejet rundt. Der er en her over i hjørnet, men det kan godt være lidt hurtigt og sådan fedt, jeg spændte mig. Men det ja, er det var egentlig. HP dobbelt. Min, mig. Nej, dammit. Det er Signe, der fik det. Nå, kan man se det? Ja, der står lige under, så står der med rød skrift, når vi bliver valgt, hvis der er nogen, der bliver valgt. Nå, ja, okay. Tre blader, de har fået en helt. Ham der, han fik tre zombier. Okay, det er meget sjovt, fordi så hvis der kommer alle mulige ting, så skal man... hvad skal der nu? Det ved jeg ikke. Okay, så der kommer disasters ofte. Jeg vil gerne have en kaktus. Også mig... Jeg vil faktisk ikke have en kaktus. What, så får han to kaktus ham den ene? What? Han får bare to kaktuser. Så nu har han tre i alt. Jamen, jeg tror ikke, det er en god ting, for jeg tror, det gør ondt. Ja, okay. En plate vil være disco. Hele familien. Jeg må se den derovre. Jeg skal være disco-kongen. Han er disco-kongen derovre. Ja, han er total disco. Så har han fået besøg. Hvad skete der det? Du får en kaktus. Hvad? Okay, jeg har fået to kaktuser. Ja, har du fået to kaktuser? Ja. Hva? Ja. Okay, hvor mange kaktuser har du, Torben? Din plade er blevet normal. Ja, det er... jeg er normal. Kedelig plade, du har, man. Ja, det er en enorm fed plade. Der er en, der kommer i forced first person mode. Det er Thor. Det er Thor. Okay, jeg vil godt nok ikke i first person. Nej. Der var en, der røg ned. Der var ham Thor, der. Der er nogen, der får pigget der. Det er heldigvis ikke mig, kan man så sige. Ja, jeg er lidt trist over, at jeg ikke har fået sådan noget ekstraordinært lige nu. Elevator. Det var også min. Torden. Yeah. Jeg tager ikke rigtig bevæge mig her, Torden. Jeg ved ikke, hvor grænsen på min plade går. Og den kom ned igen. Ja, den går rigtig langt ned. Den går ned til lavaen. Nej, det gør den ikke. Det var sjovt. Okay, min går op igen. Min blev valgt til at rejse. Åh nej. Hvem bliver ramt af lynet, Torden? Der var tre spillere. Der var ikke nogen af os. Okay, hver ting, at vi skal overleve det her. Ja, vi gjorde det. Men jeg tror desværre, at kun der er en af os, der kan overleve. Men det gælder vel stadig. Vi får random gear. Jeg har fået en banan. Jeg har fået en fidgetspinner. Jeg har fået en banan. Ja, vi har fået en fidgetspinner. Men hvis jeg træder bananen nu, glider den så. Jeg blev usynlig. Prøv at se, Torden. Kig herovre. Nej, Torden. Det gjorde du. Du glæder bananen. Jeg glæder bananen. No. Ja, okay, men... værsigt. Nu skal du overleve. Det var meningen, jeg skulle blive usynlig, men det gør jeg så ikke. Men der står en ved siden af mig, hvorfor gør det? Jeg prøver lige at aspekt til dig. Min plade, den streger rundt. Okay, det er faktisk lidt en fordel. Jeg aspekt til dig. Ja, det er faktisk lidt en fordel, men... jeg er blevet mindre. Jeg er blevet lidt bedre værsinger. Lidt bedre ved med. Kan ham der ikke flytte sig? Hallo? Nej! Det der, det var så tæt på. Hvad skal der ske for nogle skades, mand? Jamen, jeg ved det ikke. Ved med skades her, der bare... Og drejer lige på fedt i spil. Jeg har fået en lasergun. Nej. Kan jeg skyde de andre? Alien boss. Der er en alien boss. Hvor? Det ved jeg ikke, men der står der en alien boss. Au, jeg tog skade. Hvor er alle alien... Nå, der er han. Okay, vi skal skyde ham. Ja, skyde ham. Hvor er cool. Kom, der rammer. Hvorfor? Nej! Nej, hvad siger jeg? Jeg blev pløffet. Jeg mistede mit hoved. Alting. Nej. Min krop, den er bare væk. Du har ikke bare ligget dernede og dø. Nu vandt vi jo heller ikke den her runde, jo. Ej, men den der alien boss der, han kan da heller ikke være bekendt at skyde mig, når jeg har en plade, der er usynlig og det hele, og kaktusser og... Det kan du have ret i, det kan du have ret i. Jeg spekterer stadig. Bum! Nej. Men der var faktisk et område hernede, som vi glemte at vise før. Der er en masse forskellige ting. Der er for eksempel Lab Hot herovre, hvor man kan få et dejligt stykke med pizza. Er der lab... Hvad?
Kan du få pizza? Det tror jeg, der er det. Det har jeg ikke engang set. Åh, jeg vil have pizza. Nej, det kan man ikke engang. Hallo? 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 Jeg vil have pizza. Giv mig pizza. Hallo? Jeg kan ikke bare stå der med pizza, pizza og ikke give os pizza. Vi skal have med pizza. Det er mig, der er V-man, og det er ham der, og Torden, og vi har bestilt pizza. Vi har bestilt en pepperoni pizza. Hvor er min pepperoni pizza? Okay, Torden, slap lige helt af. Der er ikke pepperoni pizza til os. Og du kan ikke tillade dig at blive så sur, bare fordi vi ikke kan få til pepperoni pizza, vel? Jeg har da ikke gjort noget. Det var da dig, der gik totalt amok på ham. Okay, to skal jeg. Det er okay. Dig, der gik totalt amok på ham der derovre. Du er ikke bare... Jeg vil gerne sige undskyld på vegne af min ven, Torden. Nej, hallo? Hvor mange er der tilbage, Torden? Nu, Torden, vi behøver ikke snakke mere om fortiden. Det behøver vi ikke tænke mere på. Bossen har stadig kun halvt liv. What, den havde vi jo aldrig klaret, om den så kom sådan... Det var en enormt god boss, jo. Ja, åbenbart. Hvad sker der for den der plade, der drejer omvendt? Den blå der, eller hvad? Hvad sker der for den der plade, der gør alt muligt? Okay, det forstår jeg ikke lige. Ja, okay. Nå, men Torden, skal vi bare vende tilbage, når der er en ny runde? Ja, det tænker jeg, vi gør. Så vi er tilbage lige om lidt. 3, 2, 1. Nu, Torden. Lukker døren, og så er vi klar til endnu en runde. Åh, nej. Nu skal vi... Okay, men... Jeg håber, de står helt stille. Åh, nej. Okay, det gør de. De bevæger sig. Kan jeg ikke hoppe over for din? Vi skal have fordoblet vores HP. Ja, det kan du godt tænke sig, men... Ja, jeg ved tror ikke, jeg kan komme der. Jeg er ikke så parkourmester. Det tør jeg ikke. Jeg kan godt hoppe over for din i hvert fald. Ja. Men, ja. Men ja. Altså, der var ikke nogen af os, der fik fordoblet vores HP. Nej, det var der altså ikke. Vi skal jo lige huske at holde øje. Og hvem bliver... Åh, der er ikke blevet teleportet over til din plade. Gå væk med dig. Nej, Torden. Du skal dele din plade nu. Åh, oh, nej. Jeg vil gerne dele min plade med dig, hvis det er. Jeg vil have min egen plade. Jeg tør ikke komme derover. Der er ingen, der får... Ej, det tør jeg ikke. Jeg kan ikke. Over til mig? Ja, det tør jeg ikke. Vi må lige få sådan pladerne, de drejer, så kan det være, jeg kommer over. Der er masser af plads, vil jeg lige pointere. Åh, nej. Nej, han har mistet sin fod. En spiller vil blive defeated. Det var ham herhenne. Han mister sin herover. Landover hedder han. Han mistede sin ben. Gjorde det? Prøv at se. Han har ikke nogen ben. Der er to, der byttede plads. Se, ham der, han står der og danser. Han er glad for at bytte plads. Kan vi ikke også danse? Det kunne vi teknisk set, hvis det er det. Danced. Bum. Yeah. Og the B-man. Er det Torden? Danced the B-man. Du er det Torden dance. Du er det B-man dance. Han spredte derovre. Hvorfor er den så stor? Det er unfair. Jamen, jeg var også en kæmpe stor plade. Der er nogen af os, der får en giftig plade. Torden, skal det din plade, den er giftig. Det er godt, det går vi over til. Det går vi over. Det kunne jeg ikke holde til. Ikke en gang i hvert fald. Nej. Ham der Landor, han bliver tatoveret. Han er lige blevet tatoveret. Men heldigvis så er pladen sådan, at hvis den her den bliver forgiftet, så kan vi hoppe på næste og næste. Ja. Øj, der er nu... Hvor han får Landor, mange af der Landor? Nej, Landor. Hallo? Han har fået en... Giv lige til os andre. Hvad er nogle ben? Han har fået nogle... Nej. Han har fået fjeder ben i stedet for. Nej. Alle plader ryger ind i en cirkel nu. Nej. Åh. Okay. Hallo? Vi skal følge med. Jeg vil gerne være smartere, tak. Nej, jeg vil ikke have et stort hoved. Hvorfor går det så langsomt? Der var ikke altså nogen af os, der blev klogere. Hvad gør vi? Jeg hopper over på den her blad. Skal vi hoppe her? Hey, makker. Hvis du lige hopper derovre, så Drax. Nej, Drax over. Nej, hvad små giftig plade. Den blev lige skrumpet i halv størrelse. Sådan, super godt. Men det var min plade, der blev skummet og stod mit navn. Ej, hvor fedt. Ja. Nice. Jeg ved ikke om... min plade blev usynlig. Det er den plade derovre. Så vi skal holde øje med Drax. Prøv at holde musen henover, så kan du faktisk finde pladen nogle gange. Hold musen derhen. Ja, det kan jeg godt se. Der er navn på. Hvad står der? Den er blevet større og større, ved den, ikke? Nej, bliver det overhovedet den her? Fordi han byttede plads på et tidspunkt. Gjorde han det? Ja. Ja, det er den derovre, ikke? Så det er en anden, tror jeg. Jeg ved det ikke. Det er da ikke den her. Nej, det er ikke den her. Nej. En plade, vi er... nej. Han er kommet i fængsel. Han er blevet straffet for at eksistere. Nej. Tre plader vil vokse nu. Okay. Bed om det er denne her. Det er den derovre. Tornskjold, det er din plade. Den er giftig. Nej. Jeg synes ikke, den er vokset. Den vokser da ikke. Okay. Hallo. Det der, det er ikke at vokse. Hvad sker der for boblefyren der? Det ved jeg ikke. Ej, prøv at se, der er træer. Ja, der er vokset træer. Okay, min plade ikke også. Den bliver større hele tiden, men det er godt nok. Hvad ved den? Okay, den vokser med to studs. Jeg troede lige. Så det er det pizzaen. Det er den, vi skal holde af. Ja, du kan også bare holde musen henover, så viser den det.
Det er den her igen. Okay. Alle plader vil vokse med to studs. Okay, den er ret stor, den her plade. Prøv at se, vi kan bare vandre fra den ene side til den. Jeg står lige i midten, for ellers den tænker. Nej, prøv lige at se, der er en, der blev valgt to gange. What? Og sådan, jeg var lige ved at gå over på den der plade der. Nej, det var du da ikke. Jeg kunne have været blevet rib, mega rib. Ej, Per, jeg vil gerne være en kat. Åh, det blev ikke mig. Nej, jeg skal yes. Prøv at se, de alle de kloge hoveder er samlet derovre. Hey, stil dig lige ind i midten. Tre plader, der vokser, ja, eller skrumper. Og den her var faktisk en af dem. Okay. Og det er din plade også. Og det er godt, fordi den er ved at vokse uendelig selv, hvis du til det. Nå ja, den vokser uendelig, det er ikke særlig godt. Ja. Nej. Nu skal vi være klar. Vi skal være klar, om det er den her, eller LP Killer. Nej. Det er min plade, den derovre. Nej. Torben, okay, jeg troede lige. Jeg troede lige, det var spillerne jo. Det kunne have været os to, Torben. Ja, det kunne have været os to, der lige blev flammeret der. Okay, to plader bliver... den her bliver tændt! Nej, Torben, det var så tæt på! Nej, det var så tæt på! Jeg skulle ikke have reageret på det der, fordi så var jeg ikke... Ja, okay. Ja, det var mig, der fik os til at gå i panik. Nej, hvad sker der her? Okay, den vokser bare. Torben, jeg er stadig levende. Det er okay. Lol, jeg expectate mig selv. What? Det må da være lidt mærkeligt. Okay, nu expectate jeg dig. Kom der, Værsinger. Du er godt klar der. To plader bliver conveyor. Jeg står på LP-kælderpladen, bare så du er ops på det. Ja, det kan jeg se. LP-kælder. Yes. Jeg kan faktisk stadig ikke se navn eller sådan noget på pladerne. Nej, den skrumpede den her. Betyder det, at jeg nu kan hoppe op på cirklen? Det kan du godt. Ja. I teorien, så kan du godt. Nej. Hvis der står LP-kælder, så skal jeg være klar til at løbe. Be om der står det. Det skal ikke ramme mig. Det kan den jo i teorien godt gøre. Ja, det kan den godt. Nej, det gør den ikke. Giant Cubes vil falde ned i 2 minutter. Hva? Nej. Det kan vi da ikke undgå. Det udrydder jo næsten alle sammen, sikkert. Okay, der er endnu en meteor, der ryger. Nej! Okay, what? Jeg fik den lige i smasken. Du fik den lige i krydderen der. Det er jo sur og mega unfærdigt der, mand. Det så så sjovt ud, det gjorde det. Wow. Ved du hvad, Torben? Ja. Skal vi ned og have pizza igen? nej, de serverer ingen pizza, mand. De serverer ingen pølsepizza eller pepperoni pizza. Faktisk ham her, der står lige her, ikke? Ja. Secreto. Ja. Ligner det ikke, han lugter? Jeg ved godt, det er sådan nogle guldpokaler og sådan noget, men hvis man selv får afstand af, så ligner det bare, han lugter. Så ligner han lugter, det var helt rettigt. Så ham gider, så ham går vi altså lidt væk fra. Men i hvert fald, vi vender tilbage igen lige om et kort øjeblik, når det er, vi er klar til endnu en runde. Jepsen. Tordner vi. Okay, Værsing, og skal vi ikke lige vinde den her runde? Ja, det skal vi. Torden. Hvad? En stor Torden. Plade? What? Jeg står ovenpå dig, Torden. Jeg var lige ovenover dig. Jeg var parat til at putte så hårdt lige ned med smasken på. Okay, så vi står alle på én plade. Ja, okay. Så en spiller kommer længere ned. Det vil sige alle spillere. Ja. Så det her, det er noget, hvor man simpelthen... En plade vil få en spike. Det gælder om at undgå den spike. Jeg kigger sådan nedunder for at se, om man kan nå at se, hvor den kommer. Ja, det kan være en gigantisk spike. Man kan godt. Det er det ikke. Det er den der lille en. Den der lille tot der. Der kommer tre, der vil nu vokse tre. Så du kan kigge ud på kanten, kan du sådan se nå at se noget træet. Jeg var også oppe på træet. Alle er oppe på træet. Ja. Yeah. Der er fest på træet. Fest på træet. Så skal vi hoppe. Begynd at hoppe, Torben. Nej, vi skal begynde at danse. Der er jo fest. Danse. Hvad er nu den hedder? I dans. Madagaskar. Jeg kan lige jo danse. Jeg kan lige jo danse. Jeg kan lige jo danse. Og så skal jeg ikke mere. Der er en, der skrev, det her, det er lidt akavet. der er en spiller, der er en plade, der vil få en mine. Løb hen på minen. Jeg eksploderer minen. Nej, så eksploderer pladen. Ja, det håber jeg da. Nej, det gjorde okay, den ikke. Det gjorde det. Det var kun en eksplosion lige derhen på minen. Det gør normalt, nemlig. Nej, det er kun den. En plade vil til en random spade, hvis der er mindst to plader. Okay, det var det så ikke. Vi får også helt langt som... Nej! Nej, busher! Rip, mand. Nu er de aktiveret. Nu kommer han efter alle. Jeg håber, han holder op med at... pladen er blevet syg nu. Vi ved ikke, hvor kanten går. Vi ved ikke, hvor kanten... Nej, hvor det perfekt er. Hvor langt kan du gå? nu bliver pladen lige løftet 15 stykker. Den der zombie tør ikke komme ned til os. Næh, for zombie. Er du lidt sådan sky? Nej. Okay. Så kan vi få sådan en lava spinner helt.
Yes. Okay, hvor længe har vi den? Og samtidig bladen bliver en conveyor. Okay, hvor længe har vi den? Nej. Det tror jeg for evigt. Hvilken retning? Indtil den bliver normal. Okay. Yes. Det. Ja. Vi har det. Vi har det. Hop. Sådan der. Jeg skal sige hop, Torben. Hop. Åh oh, ja. Hoppa. Heppley. Oh, nu bliver pladen bliver sunket. Sænket. Sunket? Bliver den sænket eller sunket? Nej. Jeg kan ikke lide den der lava dims. På et eller andet tidspunkt, så glemmer jeg at se den, og så bum, så er det du. Åh, det lækkede. Det lækkede hos mig. Ja, det gør også mig. Høj. Vi vil få et force field. Ja, bed om force field. Bed om. Ja. Åh. Åh nej, vi vil få vores field of view ændret. Jamen, det var Messer, der fik det. Åh nej, Forest Fire. Ja, det er... En skovbrand? Åh nej, i et stykke træ. Åh nej. Badelse. Er det kun de der er ild? Jeg håber ikke, den breder sig. Hvorfor har ildet øjne, Torden? Ja. Det er klog ild. Det er intelligent ild. Det er en magma-kyb. Det... Nå, så er jeg ikke bange. Åh nej! Ja, det der, det laggede, så jeg troede, jeg var den tid. Det var helt vist. Okay, det var godt. Det var godt. Torden. Kom der, Værsen. Vi skal overleve det her. Så, nu er den endnu mere konveje. Vi skal bare holde os sådan nogenlunde det samme sted. Torden, det er mega farligt at bevæge sig så meget rundt, som du gør. Jamen, jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Og du skal tænke på... Jeg kan ikke have den single. Øj, den lækker. Nej, det holder jeg heller ikke til. Ja. Nej, vi vil skifte plads. Bjørn lægger mig. Bjørn. Det blev ham der. Med ingen andre spillere. Det blev kun ham der. Okay. Det lækkede der. Åh, nej. Sådan. Okay. Nu rører vi længere op igen, og det betyder lækker igen. Jeg kan ikke have, når den lækker. Det er simpelthen forfærdeligt. Sådan der. Jeg vil ønske, at jeg var på det træ der. Nej, vi får et ikke så længe den der zombie er der. Vi får et disco-plade, gør vi ikke? Nej. Det håber jeg da næsten. Kun én spiller, der vil blive disco, ikke plade. Der er en, der får ekstra liv der. Nej! Hvad? Ja, det... Torden! Jeg blev så lige hugget ned over. No. Jeg tror, du kan stille op på kaktusen. Nej, der er en af os, der bliver tungere. Ikke mig. Så kan du ikke hoppe. Det blev ikke mig. Kan du ikke komme op på kaktusen? Han kan godt hoppe. Betyder det, at jeg har vundet? Det tror jeg. Har Værsen ikke vundet? Måske. Hvor længe skal jeg... Jeg er blevet skrunket. Du har været skrunket. Hvor længe skal du vente? Du har vundet. Jeg ved det ikke. Ja, jeg vandt! Nice! Vi vinder! Nej, jeg falder ned i laven. Okay. Og jeg kommer på tredjepladsen. Nice! Sådan! Vi skal lige ned og kigge på os hernede. Kan vi nå det overhovedet? Hvor? Det kan vi ikke nå, Torben. Vi skal hen... Vi var på tavlen derovre. I den anden ende. Vi kan godt nå derhen. Kom så. Vi skal nå. Hop herned og kig. Sådan der. Se lige der. V-man. På førstepladsen. Og på tredjepladsen. Torben Skjold. Jeg skal lige ned. Sådan der. Ja, mega fedt jo. Super godt, mand. 26 test kom vi igennem. Det var faktisk meget skægt, det der, synes jeg. Lad os lige tage en sidste, Torben. Jamen, det tror jeg er en god idé. Det var faktisk meget sjovt at prøve med en stor plade. Nej, der er en kugle med. Ja, det er min ven. Han hedder Bob. Bob. Kulen Bob. Ja, eller det er meget kreativt navn. Hold selv fund på det, eller har Bob faktisk selv nævnt det for dig? Et kreativt navn har måske været Kulen Knud, eller sådan noget i stedet for, ikke? Eller noget lignende i hvert fald. Ved du, hvem Bob han hedder? Nej, jeg er blevet en kat! Ej, vi er altså blevet en kat! Ej, hvor mærkeligt! Jeg er den grimmeste kat nogensinde. Miau, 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 miau. Tre plader for en lavaspinder. Nej, ikke min. Ikke mig. Jeg vil ikke have en lavaspinder. Det vil da være mega irriterende at have en lavaspinder på sådan en lille platform. Ja! Miau! Og så når man har fire ben, ikke? I stedet for kun to. Jo, miau! Ja, alle sætninger skal afsluttes sådan, miau! Miau! Okay, force field. Ja, jeg vil gerne. Jeg har ikke fået det endnu. Jamen, er det godt, det der force field? Ja, fordi det er godt, så du ikke kan blive ramt eller noget. Messerschmidt fik det to gange. Ja, det er selvfølgelig ret beklageligt. Jeg fik det to gange i streg, altså. Ja. Tror du, han hedder Morten? Med force field, der faldt ned. Nej, du sidder bare dernede og venter på. Det kunne man ikke overleve i hvert fald. Ja, han mister sit force field. Der er en, der vil komme til. Er han nervegas sådan der? Nej, han hedder Jenavargas. Så det er tæt på. Personer. Det var så tæt på. Det var lige før, du får en garnnøgle, eller sådan noget. En garnnøgle. En legebold. Nej, hallo! Der er en, der hopper over på min. Okay, han hopper over på sin egen. Det er jeg sgu lige til sidst. Okay, hvor er du henne? Der er ikke plads til to katte her. Jeg er her. Du er der, hvad jeg siger. Miau. Miau.
Åh oh, nej, inked. Please, jeg vil ikke være inked. Inked, hvad vil det okay. sige? Får vi så tatoveringer? Ja, jeg ved det, altså, jeg ved det sådan til. Torn, man må ikke tatovere katte. Nej, det... ej, det er jo nok ret i. Det vil også være lidt svært for den pels, nej. ja, men det er hvis man nu har din her pelsløse katte, ikke? Nå ja, det kan man også have. Det var helt ret i. Altså, vi ligner jo lidt pelsløse katte. Det er jo ikke fordi, vi har pels overhovedet. Åh oh, nej, det er om det er med. okay. Yeah. Vi klarer det fint. Ja, ja. Hvor mange er der tilbage? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Men hvad er det? Alle 14 oh, nej, plader nej. Bliver sinket. 14. Ja, du har altså ikke nogen plade, Torten. Du har en kugle. Nej, jeg har en kugle. Jeg er glad for min kugle. Ja. Hvem får et træ? Det er mig, der... Bærem. Nej, det er ham derovre. Jeg er slet ikke blevet påvirket nu, Torten. Åh, jeg vil ønske, at jeg havde fået et træ, fordi så kunne jeg kalde det her for en jordklode med et træ på. Åh, ja. Oh, det havde været sig så godt. Ja. Men Torten, du ved jo godt, at jorden den er flad, ikke? Så tænk sig... Det ligner, det kommer ud. Det ligner, du står og prutter ud. Hvad? Det ligner, du står og prutter i den. Miau! Miau! Oh, nej! Oh, nej! Hop over på den anden! Hop over den på den anden, Torten! Det kan jeg ikke! Hop over! Jo, du kan godt nå det! Kom så, Torten! Prøv at hoppe over nej, på den! Nej, det kan jeg ikke! Hop over på den! Hop over på den, Torten! Jeg tror på dig! Du kan godt! Du er en kat! Du er en springkat! Du er en springkat! Ja, det var meget en springkat, det der! Nej, man kan ikke nå der! Åh, damn! Nå, det er ikke så meget godt med. Jeg er ked af, jeg går ud over dig, Torten. Du er altid på lov til at dø først. Jeg forurenede alt for meget. Det er det, der gjorde det. Du forurenede din jordklode? Ja, der var kom skovbrænd og alt muligt. Wow, det her spil, det er virkelig realistisk. Altså, du forurenede din jordklode og sådan noget. Så husk at bevare vores jord, og så passe rigtig godt på dem. Og så sortere affald, genbruge så meget vi kan, og alt sådan noget godt. Alle de gode råd der. Yes. Får jeg så en kaktus? Okay. Jeg har ikke fået noget som helst endnu. Altså, lige før jeg gerne vil have et eller andet. Giv mig en stor pik lige op i mausen. Giv ham lidt lyn. Det kunne være, jeg trænge til. Bare... Ikke noget, der slår mig ihjel. Jeg skal bare have sådan en lille... Hvor så ham der? Han har fået sådan 4-5 ting eller sådan noget? Han får bare dobbelt så meget ham der OMG. Nej. Ej, der er faktisk en, der hedder Kitty Stars lige ved siden af dig. Han har fået en mur, ham der. Han har lukket grænsen. Han har lukket grænsen. Der er lukket for grænsen derovre. Der er lukket. Okay, alle plader bliver sænket 6 stykker. Hvad sker der for ham der virkelig langt nede? Blitz? Ja, jeg ved det ikke. Blitz Turbo. Det var sjovt, hvis han kom helt ned i lavaen, jo. Jeg tror lige først, han hed Blitz Turbo i. Han er fængsel. Jeg er fængsel. Jeg er kattefængsel. Miau! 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 Men jeg sidder fast. Vent. Ved mig, der er fængslet usynligt. Ja, det er det også hos mig. Jeg tror, at det kommer frem. Men du er stadigvæk i fængsel. Og så nogle gange bliver det måske usynligt. Så det betyder, at jeg kan ikke hoppe et andet sted hen, som man normalt nogle gange ville kunne gøre. Nå, ja, det har nok ret i. Ja. Nej, din, der bliver mindre om. Den vil for evigt skrømpe, og jeg er i fængsel. Ja, rib-bærsinger. Siger du bare. På et eller andet tidspunkt, så dør jeg. jeg kunne lige se det for mig. Du står på sådan en mikrokube der, og så bare, pup, så forsvinder den. Ja. Jeg håber aldrig, det kommer til at ske. Altså, det er ikke okay. fordi jeg vil lige afbryde dig, Torn. Der er den alle, de... Nej, men den... okay, jeg troede, det var alle, der blev sænket. Ej, lige meget fortsæt. Det er ikke fordi, du håbede på nå, den, men det gør du. Det er det, du siger. Jeg kan ikke huske det. Og hvad sker der for ham der nu? Ej, han har fået en bro op til mig. Ja, bare kom op til mig, Marker. Det er en rigtig god idé, fordi jeg har et fængsel heroppe. Så, ja. Kunne ikke være sjovt, hvis han kom til at hoppe ud over, fordi han troede, han kom på. Jo, jeg har fået min egen zombie. Åh, nej. Okay, jeg sidder heroppe. Han kan ikke nå mig. Han kan ikke nå mig. Ej, hvad skal der ske for det der? Han kan godt nå mig. Åh, ja. Hvad jeg tænker, det der er simpelthen for mærkeligt. Det er det altså. Okay, jeg hænger her lidt. Au. Spis ham den anden. Åh, ja. Okay. Spis så du kom ud af fængsel? Jeg kom ud af fængsel på en eller anden måde. Jeg ved ikke, hvor. Jeg er ondskabskat. Eller ikke ondslipperkat. Okay. Puh, ja. Du ondskabskat. Åh, nu ved jeg hvorfor. Det er fordi, den skrumpede. Så er det blevet til... Høj, hvad sker der? Okay, vi bliver... Nå. Okay. Okay, så nu... Jeg prøver at blive lige banket. Det er fordi, den skrumpede så meget, jeg kunne kravle ned under. Åh nej, hvad skete der med dig? Åh, jeg har fået en gear. Taco! Ej, en taco! Ej, hvor fedt. Hvad skete der med ham der? Nej! Jeg var ellers på vej op til min egen plade. Ja, det så jeg godt. Ej, det var det værste, jeg har. Nå, lige at spise en taco, der er mit sidste måltid. Det
var din sidste måltid. Det var faktisk ikke helt dumt, min sidste måltid, hvis det absolut skulle være min sidste måltid. Men det var godt valgt. Det var men, det der. Men Torben, ved du, hvad der også var det sidste? Hvad var det sidste? Det her, det var det sidste game, for det er Lab Experiment, og vi skal nu have en outro for Torben af. Ja, okay, så jeg prøver den ny. Er I klar? Er I klar? Ja, nej, jeg er ikke klar. Nu, klar go! Okay, den bliver ikke helt ny, fordi den bliver faktisk den samme, når den plejer. Ved hvad, gutter og gutinder? Kunne I lige afsnittet så med mig at smide det like? Kunne I ikke lige smide dislike, ud over det, så husk... Hvad? Kan du ikke lide en dans? Jo, jeg kan godt lide en dans. Ud over det, så husk at smide en sidder, der er en konstruktiv kommentar dernede i kommentarfeltet. Og så vil Værsning og jeg bare sige, ej, det er den samme. Ej, den samme dans. Bare sige tusind tak, fordi I så med. Det har været en fornøjelse, ikke også, Værsning? Det er som altid. Åh, Bøger gensyn.